sige noget sjovt dårligt, så vi får det med på bånden her. Ja. Jeg skal sige, jeg er helt lamslået. Jeg er målet. Det er godt. Det er så godt. Det er hest. Det er hest. Slider lige sidelæns der. Det var lige en sidewinder der. Ja. Ja, der er gået 1 minut og 15 sekunder. Rigtig god spænding her. Rigtig spændende hest. Rigtig spændende. Og det er højt, fordi jeg fryser fingrene. Skal du ikke tænke på? Det er fordi, det er spændende. Det er fordi, det er spændende. Jeg står bare og ryster for sjov. Det er spændende, det gør det. Ja, nej, for det se. Nej, det er en cirkel. Men det er også cirklen. Der kan dreje hesten. Nej, det er fedt. Det er fedt. En vendbar hest. Ja. Jeg slider den i siden igen. Nej, det ser godt ud. Det ser godt ud. Det ville være Django være stolt af. Ja, det er virkelig. Skal den stoppe her lige om lidt? Skulle den ikke? Jo, det skulle den. Og en lidt perfekt stop. Og baglæns. Yes. Et skridt ad gangen. Jeg får lige smil med på kameraet. Der var lige overblik der. Overskud der til et smil. 230 sekunder intens spænding her. Yes. Det ser rigtig godt ud. Jeg har også fået kolde fingre. Der er andet, der er koldt, Florian. Skal vi se, om hende er dommeren stadigvæk spiser? Og hun spiser bare hele tiden. Det er typisk. Ja, det er ingenting. Ja, godt James. Ud med det der. Ja. Ja. Lidt show off op der. Kæft, det ser godt ud. Rider han ind i banden, Go. Ja. Det er så tæt på. Ja. Det er fedt. Kom igen, James. Ja, det er tæt på. Forbenet ind til dommerne, så der er står der med